Det er her i Finansministeriet, at forhandlingerne om finansloven foregår. Det er her, politikerne møder op for at forhandle med finansministeren, og det er her, man skal forsøge at finde et flertal. Hvis det ikke lykkes finansministeren at vedtage en finanslov og samle 90 mandater for den, så kan han ikke opkræve skatter, og han kan heller ikke bruge pengene igen. Det vil reelt betyde, at der ikke f.eks. vil være penge til skolelærer, til sygeplejersker, til læger. Så man kan sige, at det danske samfund vil nærmest gå i stå, hvis det var, at finansloven ikke blev vedtaget. Noget af det, der lægger ekstra pres på forhandlingerne, er også, at der er en deadline. Man skal helst være færdig i begyndelsen af november, for at finansloven kan blive vedtaget inden jul. Spillet om finansloven går for alvor i gang i slutningen af august. Det er her, finansministeren fremlægger sit forslag til finansloven. Man kan sige, at det er her, han ligesom løfter på låget til skattekisten og viser de andre partier, hvor mange penge kan vi egentlig forhandle om. Nu prøver vi at gå ind i Struenseeværelset, hvor finansministeren sidder og forhandler med de partier, som han forsøger at danne et flertal med. Det er normalt kun finansministeren og politikerne, der får lov til at komme ind, men nu går vi ind og tager et kig. Det er herinde bag den lukkede dør, at forhandlingerne foregår. Finansministeren inviterer som udgangspunkt alle partier, men det er især de partier, der har støttet regeringen i forvejen, som han gerne vil forhandle med. Og det er normalt dem, der bliver siddende derinde til sidst. Finanslovsforhandlingerne foregår på den måde, at finansministeren spiller ud først. Det er ham, der siger, hvordan han mener, pengene skal fordeles. Og det sker i regeringens finanslovsforslag. Selvom finansloven indeholder alle de indtægter og udgifter, som staten har i løbet af et år, så er det faktisk kun et meget lille del af beløbet, som finansministeren kan forhandle om. Derfor er han udfordret i forhandlingerne, fordi det er ikke ret meget, han kan tilbyde de partier, der sidder på den modsatte side af bordet her. Ud af et budget på måske 700 milliarder kan det fx være omkring 10 milliarder, som finansministeren har mulighed for at fordele. Grunden til, at man ikke forhandler om alle pengene, det er, at mange af udgifterne allerede er aftalt på andre tidspunkter af folketingsåret. Det kan være et flerårigt forlig om politiet, det kan være et flerårigt forlig om forsvaret, eller med regionerne, der bestemmer, hvor mange penge der skal være til sygehusene. Derfor er mange af de udgifter, man har i finansloven, de er faktisk allerede aftalt, når man kommer til finanslovsforhandlingen. En udfordring for finansministeren er, at selvom han sidder i en eller anden forstand og forhandler med hans venner, som måske har støttet regeringen, så vil flere partierne ofte være uenige i hvert fald dele af den økonomiske politik, som han fører. Derfor bliver finanslovsforhandlingerne ofte brugt til at prøve at reparere for nogle af de støttepartier på den økonomiske politik, som de mener måske ikke er helt fair. Det er nu, man kan få nogle af sine sager igennem, men det er også nu, man bliver nødt til at acceptere nogle af de ting, man er uenig med, og alligevel stemme for finansloven. Og man kan sige, at hvis man ikke stemmer for finansloven, så er konsekvenserne meget alvorlige. Dels så må regeringen gå af, og derfor vil mange af partierne have en interesse, den samme interesse som finansministeren, nemlig at få vedtaget finansloven. Dørene her bag mig er normalt lukket, når finanslovsforhandlingerne kører. Pressens opgave er at stå herude og prøve at fortælle befolkningen, hvad er det politikerne siger på vej ind til forhandlingerne. Og prøve at give en fornemmelse af, hvad det er for nogle mærkesager, de gerne vil have gennemført, og hvilken chance de tror, der er for, at de rent faktisk bliver gennemført. Det er kun sket 2 gange, at det ikke er lykkedes finansministeren at finde flertal for sin finanslov. Den første gang var i 1929, og den anden gang var i 1983. Begge gange endte det med, at regeringen måtte gå af. Fordi konsekvenserne ved ikke at finde et flertal for finansloven er så alvorlige, så hviler der også et ansvar på de partier, der dukker op her i Finansministeriet for at forhandle. Man har en fælles interesse i at finde et flertal, og derfor lykkes det som regel også. De partier, der kommer og typisk ender med at være med i finansloven, er som regel regeringens støttepartier, og de har ikke nogen interesse i, at regeringen skal falde. Hvis man truer med ikke at ville stemme for finansloven, så risikerer man også, at regeringen begynder at forhandle med oppositionen. Og det vil typisk sige, at man begynder at se nogle af sine mærkesager glide henne, og det har man heller ikke interesse i. Det er det, der gør, at det som regel lykkes at finde flertal for finansloven.